igen. Ja, jeg sidder jo faktisk samme sted stadigvæk. Det kan være næste gang, jeg sidder et andet sted, men det her det er sådan ligesom, jeg har delt videoen op i nogle stykker for at ligesom fortælle, hvad der egentlig sket her de sidste 5 uger. Og min mission er faktisk ikke at være navnepillende. Min mission er at sige, hvordan kan et kræftforløb være? Jeg ved det jo ikke. Jeg er først lige startet. Men jeg vil sige, allerede her fra starten har jeg nogle overraskende momenter. Det første, utrolig hurtig reaktion fra sundhedsvæsenet. Virkelig følt mig godt taget imod. Der er styr på det, man får... Jamen, I kan slet ikke se, at mit skrivebord er fyldt med papir, og jeg får sms'er og alt muligt opfølgning. Jeg får rigtig meget hjælp. De er meget professionelle ude omkring, og de arbejder sammen. Det er den ene ting. Jeg burde ikke være overrasket, men jeg er stadigvæk blevet overrasket over, så effektivt det har været. Det næste, jeg er blevet overrasket over, som jeg vist også nævnte i den sidste lille video, det er, at omgivelserne, en ting er, hvordan man selv har det. Jeg har det jo godt, kan I godt se. Også mentalt, indtil videre i hvert fald. Men det er virkelig utroligt, som omgivelserne, nogle gange så er det sværeste at få fortalt til ens omgivelser, det er egentlig ikke at selv at fortælle det. Det sværeste er for den der, det var dog forfærdeligt. Og jeg sådan tænker, det er jo ikke sikkert, det er det. Og jeg siger slet ikke, at folk skal reagere anderledes. Det er egentlig bare for at sige, at der er også noget ry og noget sprogbrug omkring kræft, og måske noget talsættelse, som der gør, at man møder den der, virkelig, at folk de er bange, og de vil gerne hjælpe, og de sender blomster, og de gør alt muligt, og det er dejligt. Men nogle gange så bliver det måske også, hvad skal jeg sige, uden at fornærme det, men det bliver nogle gange lidt for stort. I hvert fald når man sidder i patientens stol, fordi indtil videre så er jeg jo bare mig. Men jeg kommer så ind i tirsdags, det er for 2 dage siden. Der kom jeg ind og fik min første kemo, og jeg var faktisk lidt nervøs for den kemo, fordi hvad er det egentlig, man kommer ind til? Det er igen stille og roligt ind og sidde i en stol og få noget drop ind. En sygeplejerske, min hed Ditte, fantastisk, der sidder ved mig stort set hele tiden og snakker med mig omkring, hvad der skal ske, og salve 2 forskellige kemo, og 1,5 time, tænker jeg, det overlever ikke at sidde så længe. Det gør jeg, fordi det var faktisk fint nok at sidde og snakke med hende, og jeg mærkede jo ikke kemoen på det tidspunkt, og få nogle gode råd. Så indtil videre, så vil jeg sige, at det er man kan ikke andet end være virkelig taknemmelig for at bo i et land, hvor vi får så god en støtte, og så god en opbakning, og så høj professionalisme. Så det jeg selvfølgelig er spændt på, det er, altså jeg har det godt her 2 dage efter. Jeg kan stort set ikke mærke, at jeg har fået kemo. Jeg kunne lidt ind imellem, men ikke ret meget. De giver masser af medicin og smertestillende og kvalmestillende. Så den del er der i hvert fald ikke noget frygt for. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan det kommer til at gå, men det er egentlig det, der er min essens eller min tanke med de her videoer, og fortælle omkring, hvordan går det, hvad er det, man møder. Men også at se den ud fra ikke en lalleglad vinkel, men mere sådan realistisk, at det i hvert fald, det føles ikke som et dødsmarkat, og det føles ikke som noget livstruende, som sådan lige her nu. Man kan så sige, jeg fik sagt på et tidspunkt, at den var meget lille med kræft, når de har fået det hele med, det er ikke spredt sig. Jamen, hvorfor skal jeg så have kemo? Det skal jeg, fordi at det er en meget aggressiv kræftform, med sådan nogle masse fangarm ud, og de vil sikre sig, at der ikke er et enkelt af dem, der lige er suset et andet sted hen i kroppen, fordi så er de så aggressive, så begynder de igen. Faktisk var jeg til mammografi for 1 år siden, der var ingen tegn på noget som helst, så den har udviklet sig på 1 års tid eller derunder. Så derfor er det jo fint, at de er opmærksomme. Mere følger. Tak, fordi du ser med. Og jeg håber, at vi alle sammen kan være med til at gøre en forskel på italesættelsen af sygdom og kræft, og i øvrigt også på at være taknemmelig over for alle de dejlige sygeplejerre og plejere og læger og hele vores sundhedsvæsen.